først og fremmest velkommen til dig, Bernhard Nordentoft. Bernhard, mange kender dig for at skrive bogen Tro, Håb og Kærlighed i sklerosens tegn, som efter sigende er en modig, humoristisk og åbenhjertig fortælling uden filter. Og der har vi jo bogen jo. Bernhard, hvorfor skrev du den bog? Jamen, der var flere grunde til det. Dels så ville jeg gerne skrive noget. Så jeg havde prøvet at skrive mange år, og så lige pludselig var der en fyr, Gunnar Wilde, der tippede mig om, at jeg skulle tage og prøve at skrive en bog om at leve med sklerose, for det havde jeg levet med i 30 år på det tidspunkt. Så det var sådan set den ene ting, at jeg fik det tip der, prøv at skrive en bog om sklerose og se, om du ikke kan. Og så gik jeg i gang, og altså, i løbet af 3 måneder fik jeg faktisk stykket hele den der bog nogenlunde sammen. Ja. Og jeg følte et kæmpe drive, og det der så også var vildt, det var, at jeg kom i tanke om så mange ting fra min egen fortid, fra 90'erne og 00'erne. Alle mulige ting, jeg havde oplevet, som jeg ikke havde nogen idé om, sad inde i mit hoved, og jeg ville kunne genkalde mig ved at sidde og skrive om det. Så på den måde, så var det også en kæmpe rejse fra mig selv, ind i mig selv og mine egne erindringer, og skrive den historie. Så det var sådan set, hvad kan man sige, drivkraften og det der satte det i gang. Ja. Og så opdagede jeg også, at der var udgivet ret få bøger om at leve med sklerose, som ikke handlede om alternative behandlingsmetoder, eller på en eller anden måde var alternative. Og jeg ville gerne skrive sådan en bog en til en om virkeligheden, altså om hele besøget i hospitalsvæsenet og alle de her forskellige læger og ting og sager. Jeg har mødt alle de typer medicin, jeg har taget, alle de der ting. Ja. Vil jeg gerne have med, uden at gøre historien mindre dramatisk. Jeg vil også gerne have mit eget liv, og lige fra mit liv med mine børn og til min hustru, og altså alle dele af mit liv vil jeg også gerne beskrive, ikke? Ja. Kan man sige, at det har været en form for selvterapi for dig, også at skrive bogen og genleve hele den periode, du har haft med sygdommen, indtil du skrev bogen? Ja, det har det afgjort. Der er ingen tvivl om, at jeg har ændret syn på mig selv, og kommet i tanke om enormt mange ting, som er vigtige i forståelsen af mig selv, af at sidde og bearbejde tingene på den måde, og specielt det med at skrive det ned. Så på den måde har det været virkelig en sund rejse for mig, synes jeg, og åbnet masser af døre til afsnit, jeg troede var glemt. Ja. Og jeg synes også, jeg har ændret karakter i dag. Dels af selvfølgelig at skrive bogen, men også af at komme ud og møde alle de mennesker med sklerose, som jeg har mødt bagefter. Blandt andet dig, for eksempel. Bare for at nævne et rigtig godt eksempel. I forbindelse med, at du interviewede dine børn, fik du en ny oplevelse af, hvordan de har set dig? Jeg ved godt, at dine børn, de har oplevet dig med sygdommen fra de er født. Er det ikke korrekt? Jo, det har de. Men det har altid været der. Blev du klogere af, hvordan du er som Bernhard over for dine børn, efter at de er voksne nu, ikke? Jo, ja. De er flyttet hjemme fra begge to, og store børn. Ja. Så var det en god oplevelse at høre, hvordan de følte, at du som Bernhard var som far over for dem? Ja, det var en kæmpe positiv oplevelse, altså fordi at selvfølgelig havde jeg en fornemmelse af det, men jeg har aldrig været så modig og turde, altså ligesom sige, okay, nu tager vi en time sammen, og det handler kun om at leve med en far med sklerose. Sådan har jeg jo aldrig gået til det før. Sklerose har altid været noget, vi ligesom har haft, der lå bag ved os, og som vi har nævnt i ny og næ, som jeg har taget op med over og præsenteret på deres skole, da de var små. Så deres skolekammerater har vidst, at deres far havde sklerose, og kunne få et enkelt forhold til det fra starten af. Ja. Så vi har dealet lidt med det, men aldrig så sammenhængende, som da jeg skulle skrive bogen. Ja. Der tog jeg et længere interview med dem begge to, og fik ligesom åbnet nogle flere døre, som jeg har måske også, eller ikke måske, som jeg har været bange for at åbne tidligere, fordi man er jo altid lidt nervøs for at tale om meget intime ting med sine børn. Altså noget, der vedrører mit helbred og risikoen for, at far han bliver alvorligt syg og sådan noget, ikke? Jo. Så det var klart en udfordring for mig. Men det var jo også en fantastisk positiv oplevelse, fordi de begge to var så positivt og enkelt på det. Ja. Jeg kunne ikke drømme om, at de skulle have et mere afslappet forhold til det.
Og igen, som du siger, det er jo nok, fordi det har været der hele deres liv. Ja. Altså far har stort set altid siddet i kørestol. Far har aldrig kunne springe op og slæbe tunge ting ind eller et eller andet. Eller køre rundt i besværligt terræn, eller gå med dem ud og bade. Der har været alle mulige begrænsninger. Ja. Men dem har vi jo så vundet på andre fronter. Fordi jeg har aldrig syntes, det var et problem at være far i kørestol. Nej. Tværtimod, så var kørestolen jo en kæmpe gave til mig, som lige pludselig gjorde det muligt for mig at komme ud sammen med mine børn. Bevæge mig rundt i lejligheden og lege med dem. Alle de der ting, som jeg ikke kunne på de 2 krykker, jeg efterhånden tumlede rundt med der i starten af 00'erne. Ja. Men altså hele det forløb der, og gennemgå det så tæt med sine børn, og tale så ærligt om det, og høre dem sidde og grine, ligesom jeg selv gør, af den der skøre sygdom. Ja. Det er jo en kæmpe fornøjelse. Ja. Og gav mig så meget mere ekstra energi og viden og indsigt i mig selv. Ja. Så du er tilhænger af at være totalt åben, totalt ærlig over for sin familie, sine pårørende, sine børn, sin kone osv.? Ja, det er en ting. Der er også nogen, der ikke taler med deres ægtefæller om det. Altså, der er masser af folk med sklerose, som holder dele af det hemmeligt for deres ægtefælle. Dem møder jeg jo, når jeg er ude og holde oplæg, og de lige pludselig sidder og græder sammen, mens jeg fortæller om min åbenhed over for min hustru, hvor meget det har givet mig. Ja. Så jo, det er et kæmpe problem, både med sklerose og også andre alvorlige sygdomme, at folk er så bange for at såre deres familie og skade deres hustru og deres børn ved at tale åbent om ting, som jo principielt set kan være forfærdelige og svære at deale med. Ja. Hvorfor tror du, at der er nogen, der vælger at skjule det? Tror du, det er deres egen mangel på forståelse af deres egen sygdom, der gør, at de skærer det af? Eller tror du, det er fordi, de ønsker at holde andre den smerte væk, som det er at opleve eller at få at vide, hvor svært det er at have den sygdom? Hvorfor tror du, man lader være med? Altså, jeg tror mest, det er det sidste. Det er mest for at beskytte omgivelserne. Hvis man selv synes, at det er forfærdeligt og truende, som mange unge sklerose-diagnosticerede, de tænker jo, at det her det er en kæmpe trussel mod mig og mit liv og alting. Og hvis man har den følelse i kroppen, så tit så vælger man jo fra at dele det med børn og hustruer og whatever, familie, netop fordi at man vil ikke belaste dem med alle de der rædselsscenarier, man ser for sig. Men du ved jo lige så godt som jeg, og som mange skleroseramte jo godt inderst inde ved, at du kan jo ikke skjule, at du har det dårligt, om du har det dårligt fysisk, om du ikke kan bevæge dine ben ordentligt, eller dine arme, eller om du har det dårligt mentalt, at du er ramt på dine kognitive funktioner, at du glemmer osv. Folk ved det jo godt. Folk oplever det jo, men alligevel så, hvorfor tror du, man distancerer sig? Jo, men altså, nu er der det problem med sklerose, at det er verdens mest mærkelige og komplicerede sygdom. Fordi den sidder i hjernen og i rygmarven. Ja. Så det vil sige, at 2/3 af de symptomer, jeg har, de er usynlige. Ja. Så det gør det jo i sig selv ret svært at forklare, at jeg for eksempel ikke kan huske navne og bynavne, menneskenavne, alle sådan nogle ting, der er jeg ikke i stand til. Jeg kan simpelthen ikke holde på dem, for det center i hjernen, hvor at navne sidder, det er simpelthen ødelagt af et attack, jeg havde i 2008. Okay. Og det er jo virkelig svært at forklare andre. Dels fordi, at folk er jo høflige, så siger de, nå, men jeg kan heller ikke huske navne. Okay. Det er rigtigt. Eller også så er det bare altså fortåget ting. Så jeg har den der ting med navne, har jeg ligesom bare pakket ind i mig selv. Nu siger jeg bare hej til folk, når jeg møder dem, så siger de hej Bernhard. Fordi alle der, hvor jeg arbejder, jeg har været det samme sted 20 år, de kender Bernhard i kørestolen. Ja. Så på den måde, så kender alle mig, men jeg kan ikke huske deres navn, så jeg siger bare hej Bernhard. Og det fungerer jo fint, der er jo ingen problemer. Nej. Så det lever jeg bare med, og smiler det der ind imellem. Ja. Men igen, altså det handler om, at meget er usynligt.
det kan også være, at folk bliver mere aggressive, eksplosive og sådan noget, har jeg oplevet mange, der har problemer med. Ja. Fordi nogle af de der filtre i hjernen har taget skade af forskellige former for attacks. Ja. Folks tålmodighed bliver mindre. For der kan være altså alle mulige åndssvage ting, som sker inde i den hjerne, som kan være på en eller anden måde påvirket af den sygdom. Ja, det er jo svært for andre at se. Men det gælder også urinvejsproblemer, som jo er meget almindelige for mænd i kørestol, eller vrøvl også for kvinder i kørestol. Ja. Men det er jo på en eller anden måde, så skjuler man det jo for omverdenen, at man kommer til at tisse i bukserne indimellem, eller at man har mega svært ved at styre urinen, at man måske nogle dage er nødt til at blive hjemme, fordi man simpelthen ikke kan kontrollere det. Men det fortæller man jo ikke på arbejde, eller til ens venner. Nej. Så igen, så en ting, som er egentlig et grundlæggende fysisk problem, det er igen enormt svært at deale med omverdenen omkring. Og det synes jeg, altså det er jo meget det, der gør vores sygdom så tricky og mærkelig. Har du oplevet at være flov over, at du har sklerose? Eller oplevet situationer, hvor du var flov, men hvor at du så gav skylden til sklerose? Det er sjældent. Altså, jeg har da indimellem haft den der oplevelse af, at jeg kommer rullende på kørestol, og lige pludselig kan jeg se mig selv i den kørestol. Fordi normalt så er jeg jo ikke særlig bevidst om, at jeg ruller rundt i kørestol og bevæger mig rundt i byen uden problemer og sådan noget. Men nogle gange så kan det ligesom pludselig slå ned i mig som lynet. Det sker måske hver halve år eller et eller andet, hvor jeg lige pludselig tænker, hvad fanden laver jeg? Gud, jeg sidder i kørestol. Ja. Jeg er jo helt afvigende. Altså, sådan nogle oplevelser, jeg er svært ved at beskrive det nu, for jeg har ikke følelsen lige nu. Men sådan nogle oplevelser kan jeg godt få, hvor der måske er en time, hvor jeg bliver sådan totalt rystet og slået ud over det, ikke? Ja. Så har der selvfølgelig været det der tisseri, at komme til at sidde i sin bil og tisse i bukserne. Og så ligesom skulle finde en løsning på det der, hvordan kommer jeg nu ind i min lejlighed med drivvåde bukser og sådan noget, og for at rense det sæde bagefter, og op og ned fra min kørestol og sådan noget, altså. Ja. Så det gør det også sådan, sklerose, jeg smadrer dig, altså. Man kan jo godt blive enormt vred og aggressiv over at blive pint igennem sådan nogle ting, ikke? Jo. Det føler du, at du er blevet mere afklaret? Jeg er nok blevet mere afklaret, specielt da jeg skrev den bog. Det har virkelig sat mange ting på plads for mig. Jeg kan meget bedre se mig, som Bernhard med sklerose i kørestol og sådan noget, end jeg kunne før den bog. Ja. Og selvfølgelig også, fordi jeg kommer ud og holder så mange oplæg om det og sådan noget, så jeg bliver hele tiden ligesom kørt igennem den der ting igen, ikke? Ja. Og det er det, jeg tit tænker, når jeg møder de her sklerosepatienter, der har virkelig slås med alle mulige problemer, og socialforvaltningen og kommunen og lovgivning og skleroseforening. Der er ikke der ikke er problemer. Så tænker jeg nogle gange, altså måske så gør det selv sværere for dig, ved ikke at slappe lidt af over for de der ting, og lade dem glide lidt i baggrunden, og fokusere på nogle andre ting. Fokusere på dig selv, og din egen energi, og din egen styrke, og glemme det, når du lukker øjnene og sover. Altså du ved nok, alle sådan nogle ting, man psykisk også kan træne sig til, og ligesom skubbe al smerten og frustrationen fra sig, og nyde sig selv, og de ting, man er god til. Ja. For jeg synes ikke, jeg har mødt nogen sklerosepatienter, der ingenting kunne. Altså, jeg har selvfølgelig mødt nogen, der var meget, meget syge, ikke? Men altså 9 ud af 10 kan jo alt muligt. Ja. Og jeg kunne pege på en eller anden og sige, jamen du kan jo det og det og det, selvom hun siger, at alting i hendes liv går hende imod, og hun har været nødt til at gå på førtidspension, og og socialforvaltningen og alle mulige plager hende, og hun kan ikke få en bil, og bla bla bla. Altså, så kan jeg sige til hende, jamen du er faktisk meget velformuleret. Altså de ting, du siger der, det lyder meget. Ja. Måske du skulle sætte dig ned og skrive en bog, eller whatever, som kan give dig noget ny energi, og give dig noget glæde. Og Jeg skal ikke lægge skjul på, at jeg føler, at en del, jeg kan ikke sige mange, men en del skleroseramte mangler at blive ordentligt afklaret med, at de har fået sklerose. Tror du folk, de mangler at blive ordentligt afklaret med, at nu er der altså kommet en sygdom? Ja, det betyder så, at der er nogle ting, jeg måske ikke kan, men
i stedet for at hæfte sig ved alt, hvad jeg ikke kan, så hæfter jeg mig ved, at der er en masse andre døre, som står vidt åben, som jeg godt kan. Nu siger du selv det her med, du er vel nok velformuleret. Jamen, der er mange ting, som man jo stadigvæk sagtens kan, på trods. Og man kan også udfordre tingene en lille smule, og opleve nogle flere ting, når det er, man har fået stillet den diagnose, hvis man bliver afklaret med, at nu har jeg fået en diagnose. Det ændrer tingene for mig og i min personlighed. Der er selvfølgelig også det, at mange, når de får diagnosen, så får de jo et chok uden lige. Altså, jeg var selv fuldstændig lammet i et halvt år, der i 1990, da jeg fik diagnosen. Ja. Og jeg ville ikke tale med nogen om det, og altså ved et eller andet held, så skaffede min far mig en psykolog, som jeg så kom til, som hjalp med at bryde ud af det. Ja. Men den der enorme rædsel, den møder jeg hos de nydiagnosticerede, når jeg er ude og holde oplæg. Ja. Først og fremmest så er de bange, fordi der kommer en mand i kørestol med 30 års sklerose og skal fortælle om dem, ikke? Det er klart. Og hvis der er noget, unge mennesker er bange for, så er det at komme i kørestol. Det er rigtigt. Så det er step one. Ja. Og så møder de mig, og så sidder jeg en time og fortæller, hvor frygtelig sygdommen er, og hvor mega glad jeg er for at leve. Ja. Og hvor jeg elsker det, og har en skøn familie, og søde børn, og altså alt muligt kan jeg håndtere, og har jeg kunnet håndtere med de der mærkelige attacks, jeg har haft. Ja. Og det er jo, der er ingen tvivl om, det giver dem en kæmpe positiv oplevelse. Men man skal bare ikke undervurdere, at chokket er enormt for unge mennesker i starten af 30'erne, når de lige har fået deres første barn, og så bang, så kommer den der sindssyge diagnose oveni. Ja. Og det er jo rigtig, rigtig mange, der lige præcis får den i hovedet. Ja. Men en ting, jeg synes er rigtig, rigtig god at fortælle dem i dag, det er jo, at da jeg fik diagnosen i 1990, der var ingen medicin. Altså der sagde lægen, nu skal du sætte dig hjem og tage et varmt tæppe over det, så du ikke bliver forkølet. Og du skal nok droppe din uddannelse. Ja. Og så nyde den sidste tid, du har i dit liv. Sådan formulerede han det. Ja. I dag, 33 år efter, der får man jo, altså der er jo 20 typer medicin at vælge imellem, så man kan skifte, hvis man ikke kan tåle det ene og det andet. Der kommer hele tiden nye typer, og nu er de også begyndt at snakke om noget stamcellebehandling, præcis, det var det ord, jeg lidt efter. Ja. Jeg kan ikke huske noget. Men det viser bare, hvor fantastisk tingene udvikler sig. Og derfor så siger jeg også til de unge, altså de fleste af jer kommer aldrig i kørestol. Nej. Tag det nu roligt, altså tiden har virkelig ændret sig. Og det skal man også fortælle dem i dag, at der er meget mere tro og meget mere medicin, og vi ved også, at fysisk træning i dag, vi ved, at det er næsten lige så vigtigt som de gode medicintyper, der findes. Ja. Så det er også at sige til de unge, I skal holde jer i gang. I skal ud og træne hårdt et par gange om ugen. Ja. Og tit så er det der træning jo også det, der overvinder deres træthedsproblemer. Så det er en mulighed, og de skal blive ved med at prøve noget tid, selvom at de har de der træthedsproblemer. Ja. Jeg kan huske, at du engang har fortalt mig, at der, hvor du lever allerbedst, det er, når du sidder nede i fitnesscenteret og giver den gas og løfter jern. Ja, men jeg var hos min fysioterapeut her i morges, hvor vi havde boksetræning. Fedt. Og så tævede jeg løs på den sæk der fra min kørestol i 20 minutter. Ja. Og jeg var så smadret bagefter. Men jeg var også mentalt lykkelig. Ja. Altså, jeg var blæst fuldstændig igennem og helt udmattet, men lykkelig. Fordi det der fysiske, virkelig anstrengende og høj puls og høj vejrtrækning for fuld gardiner, altså det giver jo en kæmpe befrielse bagefter. Og det ved man jo også, at der er nogle ting i hjernen, som løsrives under sådan noget fysisk træning, der sådan noget, som giver sådan noget lykkefølelse. Ja. Så det er jo en super god dope. Det får mig til at gå over i behandlingssystemet. Synes du, at behandlingssystemet gør nok for sklerose om det? Gør man nok ude på klinikker og så videre? Nej, altså det er jo virkelig svært, fordi at Danmark har det dyreste behandlingssystem i hele verden. Der er ikke noget sted, man bruger så mange penge på offentlig behandling, som man gør i Danmark. Så på den ene side, så kan man sige, at vi bruger i hvert fald ressourcer nok i forhold til andre. Ja. Men om de ressourcer så bliver brugt på de rigtige ting, og om man
er god nok til at deale med, hvad skal man sige, alle følgesygdommene, alle de psykiske problemer, der følger med sklerose og sådan noget, det tvivler jeg lidt på. Jeg ved, at de er blevet bedre til at spørge ind til de psykiske ting og velvære og seksualitet og sådan nogle ting, som lægesystemet har haft svært ved at drøfte med folk tidligere. Jeg kommer fra en lægefamilie, så jeg elsker det danske sundhedssystem højt. Klart. Jeg ved også godt, det er ekstremt dyrt. Og jeg forstår også godt, når folk når udlændinge på chatforum og sådan noget siger, eller i sådan nogle dialoger omkring sklerose-ting, siger, jamen, I er dem, der bruger flest penge i hele verden på sundhed. Ja. Kan det virkelig passe, at bla bla bla, du ved nok, ikke? Ja. Altså, jeg kan sagtens følge det. Ja. Jeg har lagt mærke til inde på sociale medier, at du har en rolle i det internationale sklerosemiljø. Ja. Hvad er din rolle, Bernhard? Jamen, det er sådan en amerikansk drevet organisation, og det gør selvfølgelig, at den er monsterstor og har enormt mange ressourcer. Og det er så USA, og så nogle europæiske lande, og nogle nordafrikanske lande, Australien, som er med i den her organisation. Vi tager rundt og deltager i internationale konferencer for sklerose-videnskabsfolk. Og så er vi sådan en gruppe af skleroseramte i kørestol, som jeg, eller på alle mulige andre måder handicappet, som også deltager. Og det er jo egentlig bare for, at de her forskere, når de beskæftiger sig med sklerose, skal se os samtidig. Ja. Altså sådan så, at så det ikke bliver ren og skær forskersprog, men det også bliver præcis. Det virkelig, Og de forstår, hvem det er, de faktisk hjælper, og som de gør en kæmpe forskel for. Ja. Og så samler organisationen selvfølgelig ressourcer og samler penge ind og sådan noget, og der bruger de også de har lavet en kampagne med en plakat med mig, hvor jeg siger nogle ting, forskellige ting om at leve med sklerose, og hvor stor en befrielse det vil være, at vågne op af det mareridt, hvis der kommer en medicin. Ja. Så der er det til at producere en plakat, som er blevet brugt på alle mulige konferencer verden rundt. Ja. Og til indsamlingsbegivenheder i New York, hvor altså, det er jo mildest talt nogle andre summer, vi taler om, end når man samler ind på gaden i Danmark. Du er en helt Hollywood-stjerne på nuværende tidspunkt. Vi må lave sådan nogle autografskrivningsarrangementer med dig, Bernhard. Jeg arbejder på sagen. Ja, jeg vil meget gerne være mere kendt. Jeg synes, det er fedt. Hvad skal man gøre for at forholde sig positiv? Ligesom du er en positiv person, Bernhard. Hvad skal man gøre? Hvad gør du? Altså, der er nok mange ting. Jeg taler meget åbent om tingene, og meget ærligt. Jeg har skrevet den der bog, hvor vi også, altså hvor kapitel 1 her i bogen, det handler sådan set om Rikkes og min seksualitet, og hvordan vi har overvundet det, at jeg ikke kunne få rejsning længere. Ja. Og alle mulige andre ting, som er meget tæt på, hvad skal man sige, min personlige historie. Så på den måde, så er jeg jo meget open-minded og tør at tale om tingene. Og det tror jeg har givet mig en kæmpe gevinst og gjort det nemmere for mig at grine af det her skøre liv og alle de mærkelige ting, vi skal gå igennem, mens vi lever. Ja, fordi det er altså grundlæggende, så er det bare skide sjovt, ikke? Så er jeg nok også heldig, og jeg har sikkert også følt sig med meget positivt, somehow, jeg ved det ikke. Det er jo nemmere at komme igennem de hårde perioder, hvis det er, at man kan forblive positiv, og man kan forblive glad. Det betyder ikke, at man er glad 24/7, men det betyder, at man er god til at få drejet sig væk fra de negative, både tanker og de negative oplevelser, og få dem kanaliseret ned i, at men så er det ikke værre. Nej. Det er virkelig en god pointe. Jamen Bernhard, jeg vil gerne sige tak for i dag, og jeg vil gerne glæde mig til, at vi forhåbentlig skal snakke om kognition næste gang, eller noget andet.